Velkommen. Det er 10 minutter i 1. 10 minutter i 1, det er flot vejr. Jeg har også været ude og gå, men det er nærmest som 2 timer siden, jo jeg gik. Jeg har munden fuld af lidt lakrids. Tænk på at læse det sidste Korak op. Korak Tassers søn. Det er det eneste, jeg har sådan et der. Fordi Korak og Korak Tassers søn, det er 2 forskellige blade. Jeg skal lige tygge af munden. Jeg har noget Zulu-lakrids. Zulu-lakrids med et par pastiller. Lad os hente et glas sodavand, cola eller andet. Nej, jeg må stoppe med at købe lidt af lakrids. Det er sådan en pakke Zulu. Det er altså kun 125 gram, hvis man spiser sådan en hver uge. Det er altså 0,5 kilo på en måned. Så jeg måtte være med at købe det, fordi jeg kan ikke lade det være. Jeg går og æder det der. Gajoler, hvis jeg har. De er tomme, de her. Jeg må lige vente nogle, have et par måneders pause med det der. Hvis man skal tage, åbner kun en af gangen og sende greb så. Jeg var ude og gå lidt og cykle ned mod Fursøen. De ved at sprede gødning ud dernede, så det stinker sådan helt vildt dårligt. Flere kilometer omkreds. Så jeg var ikke gået dernede mere før. Gangen næste slutning og næste uge, så de er færdige med at høre med dernede. Jeg er på diæt og så ikke rigtig spiser og sådan noget. Jeg har ikke lyst til at gå tur lige der, hvor de spreder alt det der gødning. Det er kloakslam med menneskeafføring og sådan noget. Rigtig ulækkert noget. Jeg ved ikke, hvad det er, de spreder ud, men det er lige sådan noget jordagtigt. Det er ikke sådan noget normalt gødning. Jeg tror godt, man kan købe noget normalt gødning til marker, som ikke lugter. Sådan noget almindelig gødning. Yes. Lad os lukke døren for at holde varme ind. Men det er så det sidste Tarzan-blad. Så at få læst alle sammen. Så kommer der ikke nogen nye, før jeg eventuelt bestiller de der 225 kroner. Så er der gør og gokke tilbage. Noget af det er jo ligget 15 år, så der er masser her, jeg kan læse ind. Men det der, men der sker jo ikke noget, hvis jeg ikke sætter mig ind og læser det. Så kommer det altså ikke på video. Det kunne godt være, at jeg havde en plan om at læse de her Gør Gok. Det sker jo ikke, før jeg tager dem frem. Og lægger dem her. Så om jeg læste det der Korak her. Så vil jeg læse de der to kampblade, kampserier her næste gang. Lige for at læse dem. Og lad dem bare være deroppe lige nu. Men jeg synes, det er lidt kedeligt bare at læse om 2. verdenskrig. Så det skal også være noget, jeg glæder mig til at læse. Ikke glæde, men jeg har lyst til at læse. Jeg synes ikke, 2. verdenskrig er så interessant. Det er 80 år siden og sådan noget, men derfor kan godt... Nogle af de her tegneserier kan godt være gode. Alle de der krigstegneserier fra 2. verdenskrig. Yes. Det er så Korak Tarzans søn. Det er ikke det samme som Korak. Det er 2 forskellige blade. Der er også noget, der hedder Korak Ekstra. Det er nummer 8 fra 76. Gudindens offer. I hemmelig mission. Den er fra 1976. Det er så de der gør gokke, dem har jeg.
Det vil jeg også gerne købe nogle flere. Jeg har ikke læst i det eneste af dem oppe endnu. Yes, gudindens offer. Korak og Pakut drager i ro og mag gennem junglen, da pludselig, jeg tror det er hans ven Pakut, hjælp! Korak tager sig søn. Der er nogen, der råber hjælp. Se Pakut, det er en af Wambulust Amens mænd. Pakut henter vand, mens Korak undersøger den sårede kriger. Høvdingens søn, hvad med ham? Han er blevet kidnappet. Hvordan? Vi var på rejse sammen, da maliverne angreb os. De to gurer høvdingens søn til fange. Jeg kan ikke gøre. De var alt for mange. Maliverne. Jeg troede ikke, at den sæk fandtes mere. Jeg heller ikke, men det var maliverne, der råbte, hil dig, Dimba. Dimba var den gamle sekts hellige gudinde. Sørg for, at Wambulu-krigeren kommer til sin landsby, Pakut. Jeg må ud og finde den høvdingesøn. Sporene er meget tydelige. Det bliver let at følge dem. Kort tid efter. Her er nye fodspor, og de er meget friskere. Den, der har sat dem, må være lige i nærheden. Og inden længe. Han er ubevæbnet, så vidt jeg kan se. Stop. Hvem er du? Er du Korak? Man siger, at du går sådan klædt. Korak siger, hvem han er. Godt, jeg hedder Sara. Jeg leder efter min forlovede. Han har tilsluttet sig en underlig sekt. Er det mon Malivene? Er det mon Malivene? Tror jeg kommer til at bladre på sider frem her. Yes, side 3 og 4 her. Netop. Min forlovede Salim hævede forlovelsen ganske pludselig for at slutte sig til denne mærkelige sekt. Du må gerne følges med mig. Jeg ønsker også at få fat i de maliver. Af ukendte grunde har de kidnappet en lille fyr. Jeg håber ikke, Salim er med i dag. Lidt senere. Sporene fører hertil. Det er malivernes gamle tempel. Nu må vi til at passe på. Hvad er du i sinde, Korak? Gå lige ind i løvens hule, vil jeg tro. Yes. Skål. Jeg kan ikke se nogen, men jeg kan mærke noget. Du må hellere blive her, mens jeg går videre. Nej, jeg vil følges med dig. Okay, jeg lovede, du skulle få lov. Korak, se der, en statue. Dimba, malivernes hemmelige gudinde. Maliverne troede, hun var en grusom gud,
som krævede menneskeoffringer. Pludselig, Korak, den bevæger sig. Hvad? Nå, som aliverne har pusset liv i det gamle metal. En dårlig efterligning, Dimba. Dimba var jo en kvinde. Dette skulle gøre ham passiv i et par timer. Den rustning er noget for dig, Sara. Vi får nok brug for den. Du har ret, Korak. Men hvad skal jeg sige til dem? Du må finde på noget, der passer til situationen. Hverken Korak eller Sara ved, at de er blevet set. Se, vi har fået et besøg. De vanhelliger den store gudinde. Tag dem levende. Korak er ikke let at fange. Korak, pas på. Korak vender sig om og ser flere maliver komme farende. Giv ikke op, Sara. Vi har stadig en lille chance. Jeg gør mit bedste. Der kommer flere og flere. Det er umuligt at slippe væk nu. Følg dem til ypperste præsten. Snart. En af fangerne har taget Dimbas rustning på. Hun ved vel, hvad det betyder. Det kan vi regne ud, præst. Du ved vel, hvad det vil sige at kidnappe et barn. Vores sigt er vagt til live gennem den dreng. Han er født i Dimbas tegn, som jeg. En dag bliver han ypperste præst. Han er Gura, søn af Mambulu-høvdingen, og jeg er kommet for at hente ham. Aha, den dreng går ingen steder. Han er Dimbas tjener. Kun hende vil han tjene. Du mener kun dig, han vil tjene. Ypperste præsten taler sandt. Jeg befaler Korak at møde Dundun i en tvekamp. Han skal det ikke ofres til Dimba. Gura er under påvirkning af narkotika. Korak føres bort i en hast og bliver kastet ned i en gruppe i arenaen. Nå, så du er Dundun, og det er også to, der skal slås. Den store gorilla. Men jeg bryder mig ikke om at slås, hvis du bare vil forstå det. Uden at afvente noget svar, væser gorillaen. Kagoda, overgiver du dig? Rakadoda, jeg giver op. Du taler mit sprog, knægt. Ja, jeg er Korak, Tarzans søn. Holder de dig fanget her? Ja. Kæmp videre, min ven. De må ikke fatte mistanke. Kæmp på skrøm, som du gjorde, da du var ung. Rak. Det betyder nok ja. Åh nej. Gorillaen slår Korak ihjel.
Vær rolig, Sara. Du må ikke afsløre, hvem jeg er. Er der en, der hvisker til hende? Salim, jeg kom for at finde dig. Slipper vi levende herfra, er din forlivet. Den ypperste præst, der gav, han er parat til at dræbe dig. Havde jeg vidst, hvad livsigten var, havde jeg aldrig forladt dig. Korak er for stærk, Dun Dun er for svag. Giv mig en pistol, jeg vil skyde ham. Mens kampen på skrøm går videre. Altså på skrøm betyder, at det er noget, de lader som om de gør. Iler Salim med at efterkomme sin herres ordre. Trods alt, hvad han siger, retter han sig efter præstens ordre. Vil han alligevel dræbe Korak? Få minutter senere. Hvad Dun Dun ikke kan klare, skal jeg nok selv ordne Korak. Dø, abemand. Og så skyder han løs. Men Korak dør ikke. Han og gorillaen hopper op for gruppen og farer løs på det indfødte. Korak er udødelig. Kuglerne gør ham ingen fortræd. Jeg så selv, han blev ramt gang på gang, og dog lever han. Jeg har åbenbart venner her. Præsten slap væk med lille Gura. Vi må passe på. Præsten giver sine følgesvende narkotika, men jeg ved en vej ud. Stol ikke på ham, Korak. Det var Salim, der hentede pistolen. Han vil narre os. Havde Salim ikke fyldt pistolen med løs krudt, havde jeg været død nu. Stol kun på ham, Sara. Tilgiv mig, Salim. Nå, der var løs krudt i. Vis den vejen ud, Salim. Jeg kommer, når jeg har hentet Gura. For de ramt på mig, må I hente Wambulu-krigerne. Vi gør, som Korak siger. Et andet sted i templet. Drik, lad Dimbas blod rene gennem jeres åre. Stoffet virker omgående. Nu adlyder de min ordre. Korak og kvinden må fanges. I nat skal der frembæres to ofre til Dimba. Gudinden taler gennem mig. Hun ønsker, at vi skal pågribe Korak og kvinden. Ypperste præstens ord i lov. Tempelskinderne skal fanges. Nu skal Gura befries. Gura, den der lille dreng. Men stop, eller Gura skal dø. Læg dig ned, Korak. Eller drengen er dødsens. Jeg må gøre, som det gale menneske siger. Og nu skal jeg så ofres til Dimba. Akkurat, og Gura skal få fornøjelsen. Arme Gura, han ved ikke, hvad han gør. Jeg står ind og lige ved at være slut. Mangler en side, men videoen splitter om 30 sekunder. Og jeg har lyst til en tår sodavand. Men et øjeblik efter, han glemte at give mig stof. Her, tag selv kniven. Tak, Gura. Jeg troede, det var slut. Jeg glemte at give Gura stof.
Nu adlyder han mig ikke. Stans, du slipper ikke.